den tyske Bundesliga, så vil jeg absolut stræbe efter at have ham på 10'eren, selvom han nok alligevel er en smule dyr herre. Men forestil dig Reus på 10'eren, have Ribben. Robben? Jeg skal lige have 2 sekunder. Ja. Vi er klar igen? Yes. Hvis du skulle bygge sådan dit... Nej, sorry. Det er den sidste her. Jeg må lige tage den. Ribben. Vi er klar igen. Nej, vi er ikke klar. Vi er ikke klar. Jeg tror ikke, vi kan kigge hinanden i øjnene af det her studie. Er det okay? Vi prøver bare at kigge på hinandens bryst eller sådan noget. Ja. Jeg er klar nu. Det er simpelthen så dumt. Det er det allersidste, der kom der, Tommy. Man er farlig. Nå, nu er vi klar. Nu griner vi ikke mere. Nej. Men hvis du sådan skulle bygge dit ultimative foothold, vil du så have... Ej, du er altså mig, der er det. Jeg keder dig ikke. Hvis du nu skulle bygge dit ultimative foothold, vil du så have Reus med? Jamen, det er jo klart, at Reus, han er en fantastisk spiller, og du vil kunne kombinere ham med mange forskellige spillere i Bundesligaen, men også fra det tyske landshold. Men prøv at forestille dig, Reus på 10'eren, Ribéry og Robben. Jeg skal ikke sige det der med Ribéry og Robben. For du ved, hvad jeg tænker på. Og jeg koncentrerede mig for meget om at sige Ribéry der.